Gustav Isaksen, MTH Arena, Danmarks bedste kampbane, og nu også Danmarks bedste træningsbane. Hvordan har det været at træne på hybridbanen her i Herning Fremad? Det var mega fedt. Det er en virkelig, virkelig god bane. En topbane, hvor der kommer ikke så mange tekniske fejl, som der måske plejer ud på den anden træningsbane, som er nærmest en mudderpøl nu. Så vi vil da rigtig gerne træne herude fremover. Og I har været på landsholdspause. Du har selv været med U19-landsholdet også, været kampeafgørende mod Frankrig. Hvordan ser man frem til den her OB-kamp? Er alle øjne de rettet mod mandag? Ja, det er de. Der har været en masse taktik i dag, og det er dejligt at være samlet igen i holdet efter landsholdspausen. Og ja, jeg havde nogle gode kampe, så jeg håber at kunne tage det med ind til næste kamp mod OB. Og du kommer stille og roligt tættere og tættere på Superliga-truppen og har også fået en del minutter den her sæson. Hvad forventer du af mandagens kamp mod OB, hvor det vel er første gang, du skal spille derovre? Ja, det er første gang, jeg skal spille derovre. Jeg ved ikke, om jeg skal starte inden eller hvad jeg skal, men jeg tager det, som det kommer. Det er super fedt at være så tæt på holdet, og jeg er bare glad for at få mulighederne. Og så dit syn på Superligaen her, det er jo tæt. Nu fik vi en rigtig vigtig sejr over FC København i sidste runde. Hvad skal der til for, at vi får 3 point ekstra til tabellen mandag? Det bliver sikkert en svær kamp mandag, så hvis vi vinder den, så ser det godt ud. Så tror jeg, vi kan klare det meste. En svær udkamp om aftenen, en mandag aften i Odense, det er ikke helt let, men jeg er sikker på, at vi nok skal klare det.